Jeg hedder Stephanie Caruana, og jeg har bogen Smerten Selv med, som udkom på Rosinante i september 2013. Det er en lidt anderledes krimi, måske. Vi følger en 29-årig psykolog, som ret hurtigt bliver fedtet ind i en drabs efterforskning på en fotograf, der har levet et hæftigt, seksuelt udsvævende liv. Og Miki, som er en 29-årig fyr, som er knalddygtig og i gang med at finde sig selv ud af som voksen, får ret hurtigt ideen om, at det måske kunne være en kvinde, der står bag. Og der kommer han så længere og længere ind i sindet på den person, der er død, og ind i vedkommende seksualitet og de ting, der har ført til, at vedkommende er død. Det er nutidssporet, som så foregår i 2008, lige efter politireformen. Og samtidig så er der et spor, der starter i 80'erne, som så følger en ung kvinde, eller en pige, som så bliver til en ung kvinde. Og de to spor mødes så til sidst.